God aften, mine damer og herrer, og velkommen til IØ Rap Battle. I aften står det mellem John M. Keynes og Milton Friedman. Man kan sige mig om de to herrer, men de er rimelig meget på hjertet, de skal snakke om finanspolitik og pengepolitik, og den ene går rigtig, rigtig meget op i fuld beskæftigelse, så take it away, J.M. Keynes. Kald mig J.M.K. med den million. Fang mig ned på uni som en nationaløkonom. Livende leksikon, som tager din kone. Og min mor, hun kunne være borgmester i din kommune. Jamen statsinterventionerende politik er jeg meget uenig med det liberalistiske skik. Jamen nemse JMK, hvad kan du gøre? Jamen sæt dig ned, smukke, og lad far gøre, hvad han gør. Det var 1930-krisen, skulle bekæmpes af en helt. Så jeg fremhed mine idéer, har det var skide nemt. Fuld beskæftigelse kommer ikke helt af sig selv. Økonomien havde egentlig bare brug for en helt. Nej, det er ikke for sjovt, vi hurtigt sætter tempoet op. Jeg ved, at I kan ingenting, for uden mig bliver et flop. Jeg skabte spilleregler efter krig, der bragte mig til top. For uden mig kunne regeringen, ja, bare holde op. Kenyanisme, det rykker, og vi så for, det trykker. Satens indflydelse på markedet, ja, jeg lover, det rykker. Udbyder efterspørgsel, alle folkene, de hygger. Drysser statens indflydelse på, ja, jeg ved, at jeg tryller. Okay, okay. Yeah, this is fucking motherfuckers. Og det var John M. Keynes. Nu skal jeg introducere til næste, som hedder Milton Friedman. De kalder ham yderst liberal, a.k.a. statfuck. Så lad os høre, hvad han har at sige. Yeah. Makroøkonomi som republikken komi. Jeg kan det hele selv, hvad tror du lige? Jeg er JMK, er du lidt hissig måske? Så slap dog af, homie, kan sgu ikke stoppe med at le. Men hvad ved staten om økonomi? Det eneste de gør, sætte fælder for de rige. Økonomien skal være selvregulerende, uden at være helt JMK spekulerende. Finanspolitik er noget rigtig værd lort. Hvorfor miste penge til staten, når du kan lave det sort? At jeg laver selv, bliver egentlig bedre din mor. For jeg 100 på, at staten vil have fingre i mit jord. Moderne monetarisme er den bedste skik. Fuck dig for staten og fokuser på det etik. En hver mand for sig selv, eller hvad man nu siger. Lyt nu til mig, så du hører, hvordan jeg smiger. Tidligere snakkede du om din politik. Du skulle måske have læst op på noget kildekritik. Du ved jo godt, at den rap-ballet også er mit. Så sæt dig ned, smuk, og hør på noget liberal politik.